Og fordi jeg i sædvanlig tro skal kåre årets spiller i Skjern håndbold. Det er 27. gang, vi gør det sammen med vores hovedsponsor, Skjern Bank. Og derfor har vi besøg af direktør Per Munk. Og han nu kom ind og overrække prisen til den spiller, som langt de fleste af jer har stemt på. Han har vundet den før, så giv bare en kæmpe hånd til Skjern håndbolds nummer 1, Christoffer Bonde! DM semifinale for tredje år i træk og for tredje år i træk over spiller af Skjern håndbold. Prøv lige at sætte ord på det. Jamen, hvor skal jeg starte? Først og fremmest så er jeg mega glad for, at vi er i semifinale. Vi er kommet lidt på bagkant i den her slutspilspulje, og synes, vi har været super gode gennem hele slutspillet. Lige på nær en enkelt kamp i Ringsted faktisk. Men ja, og årets spiller, det er jo selvfølgelig også dejligt. Det er jeg stolt over i den her klub, og der er altid mange gode spillere her, så det tager jeg virkelig som et skulderklap. Men jeg må også bare takke holdet, fordi en målmand er jo ikke noget uden sin forsvar, og jeg synes både Wirtz, Bolar og Emil har været fuldstændig fremragende hele sæsonen, så ja. Jeg ved ikke, om du er meget beskeden, men det er historisk som den eneste spiller i Skjerns historie, der er blevet kåret som for tredje gang. Det må være vildt, også med den kulisse og den hyldest, der kom fra 3.000 tilskuere. Ja, det er jeg virkelig glad for. Det kan jeg slet ikke sætte ord på. Og som sagt, så har Skjern og Christoffer Bonde altid været et godt match, og det er jeg sikker på, at det også er i mange år endnu. Så